en masse tillægsspørgsmål til den her Omni Light Titanium og indbygningen i den her Spiderstone-sæt. Så derfor viser jeg lige lidt om det. Her har jeg sættet pakket sammen med det lille plastiklåg, som er super dejligt. Så har jeg gjort det, jeg altid har brænderen ned i, og så har jeg altid i en lille vandtæt pose. Fordi hvis der lige kommer en lille fuelrest ud, så er det simpelthen så surt, at alt ens vand ikke kan drikkes. Så det gør man ikke så mange gange. Og den fylder jo ikke så meget, og så har jeg altid lige en lille vandtæt pose med tændstikker, og så har jeg selvfølgelig reservetændstikker et andet sted. Så det var den lille lette brænder. Så indeni så er der den her lille plastikkop, som følger med, og den her bruger jeg som spisemok. Så det var det eneste, jeg havde med til Alaska på tværs, som jeg drak mit te af ud over min termokop og spisedag, og det giver også lidt beskyttelse. Og så står selve delen nede i, den bliver lige holdt fast af håndtagene, som kan køre ud. Med den her varmering, som jeg snakkede nedenom, og godt med kalk ind lige fra alt vandet. Og så har jeg selve vindskærmen, som er lavet med en udskæring her i fortil, som gør, at hvad skal man sige, slangen ud til gasbrænderen, som hører med til, kan være i. Ned i, der er tre magneter, som er til den originale brænder, som bliver klikket fast der med magneterne i klok, så sidder den fast. Men det skulle jeg jo ikke bruge, fordi jeg skulle have den anden i. Og den anden, jamen den fylder jo noget mere end omkredsen på afskærmen. Så hvis jeg sætter den ovenpå, jamen så stikker den cirka en centimeter ud over det hele. Så det jeg gjorde, det var at så kigge på, at der var nogle udfræsninger originalt, som vi har her rundt omkring. Så der har jeg simpelthen gjort det, at jeg har lavet nogle større huller, I kan se. Det er ikke små huller, de er jo sådan 3-4 cm lange og høje. Og der har jeg så også lavet det andet sted, og det tredje sted. Og der var et udhak op i forvejen, så det er derfor, den er lidt højere. Og sådan generelt for vind gør det jo ikke så meget. Det er, hvor jeg stod og havde lidt i den, det er, at den kan selvfølgelig ikke sættes ned i på udfoldet måde. Så den skal stå sådan i 90 grader med to ben samlet. Og så når jeg stikker den ind i, så stikker jeg først regulatoren ud af, og når den så ligesom er nede, jamen så kan jeg holde den over i den ene side, og så kan jeg folde benen ud, og det tog altså lige lidt tid at finde ud af det. Og når det ben så er ude i den del af brænderen, jamen så kan jeg rette alle ben ud, og så på den måde kommer den til at stå oveni det hele. Så det virker jo super godt, og hvis vi så kigger ned i den, jamen så kan I jo se, at brænderen står med benene ude, og så kører det den vej. Det var lidt, hvordan jeg har fået Primus' Omni Light Titanium ned i den her Spiderstone. Og jeg håber, det giver lidt inspiration, og så er det jo bare at montere flasken og få det hele til at virke, og få varmen eller noget varmt at drikke derude. Hej, vi ses en anden gang.